Er det ham? Nå, er det ham, der ligger lige nede ved vandet? Det er ham med kanonen, du kan se ham nede i floden der. Prøv at kigge, hvor jeg skyder nu. Det er så snyd, jeg kan ikke se jer nemlig. Prøv at kigge hernede. Oh god. Skyd! Jeg synes, jeg havde nemlig godt set kanonen, men den skyder ikke efter mig, så jeg tænkte bare, nej, jeg går efter mændene til højre i stedet for. Sovros! Du bruger round shots, ikke? Det er mig? Ja. Selvfølgelig bruger man round shots. Jeg bruger canister shots. Det virker lidt bedre på lang afstand. Canister, det er som om du tager en shotgun, altså... Ja. Jeg tror, jeg kan se Rass. Ja, det er Rass, der sidder og lader sin kanon. Oh! Jeg stod der! Jeg ser Rass dernede. Det er sjovt. Det snyder, jeg ikke kan se jer, mand. Du har jo kigger. Ja, men jeg kan ikke se jer på grund af tog. Peppe woof. Ja. Eller også på grund af alt det gunsmoke. Ja. Gunsmoke, det er ligesom det, der afslører jer. Hvor jeg kan, altså, så jeg kan se jer. Jamen, jeg mener dem lige nede foran os, der står og skyder. Det er, altså, det er også kun lige, vi kan kun se omridset af dig. Jeg kan også kun se omridset af din kanon. Og det er sådan set kun, når jeg kigger med kigger den. Jeg kan ikke se jer overhovedet. Jeg kan se jeres mænd, lidt af mændene. Men jeg kan I er bare dækket sådan grå, altså, på grund af tog. Nice. Fyrres! Haha! Ja! Sniperkrig. I'm going to play with you now. Hvor mange mænd har du fået også? Hvor mange mænd jeg har fået? Ja. Ikke særlig mange. Det er bare, jeg ved, jeg har skudt 4, så har jeg skudt dig. Så der er 5, hvor mange er tilbage? Vi er united. Der står i hvert fald, der står stadig 5 bag ved ham. Okay. Hvem vinder, drenge? Ja, jeg bliver en charger nu. Voldsponsor! Aaaaah! Fight boys! Mig og Johnny har bare stået og skudt efter Rass. Der er nogen, der får alle deres SU på en gang. Helt klart også det sejeste. Med mindre man bliver angrebet af kapitalister, ja. Så skal man bare... Hvis de skyder en af gangen. Hvad? Får flere skud ind, hvis de rammer en, eller skyder en af gangen. Når de bare skyder, når de er klar. Det er rigtigt. Rass har forladt hans kanon, Rass har forladt hans kanon. Han har snart tid til. Jeg har lige startet, jeg har okay, der kommer nogen, der kommer nogen over bakken. På højre side? Eller der kommer nogen mod os. Ja, nej, helt over til venstre. Fuck, de er mange på den okay, side. Okay, Rass, der er sikkert ikke gået igennem. Det er ikke kraftedet, man. Der er altså i hvert fald et shitload af pinder. Hør lige flytte lige foran. Jamen, du kan godt skyde over, du kan sagtens skyde over. Jeg har lige skudt lige imellem den næste. Hør lige foran. Jeg tager bare bum bum bum. Skyde om canister? Ah, det er lige lidt. Der er stadig lidt for langt. Fanden vil være heldig, hvis vi rammer nogle med canister på en afstand. Jamen, det er sådan en OK afstand, det her. Ej, vi har da lavet nogle sniper shots med det på et tidspunkt ude i den ørken der, for eksempel. Nej, ja, ja, men det er jo også, det er jo sådan noget held, synes jeg. Det bliver så igen noget. Kan du lige flytte de rykker, de rykker. De der lige op i dem. Nej, hvad er det? Haps! Nu kan vi godt bruge canister. Og de står i den der bunke der. Ej, jeg kan join jeres hånd næste gang. Der er ikke så mange tilbage fra vores hånd, jeg ikke skal lide det. Det ender med, at vi kommer til at stå heroppe og skyde vores kanon. Er det ikke mine mænd, der bliver dræbt? Jo, det er sgu. Det er ikke fedt, det er. Min hest blev lige dræbt. Fuck! Åh, jeg kom til at dræbe en af vores egne. Ups! Men prøv at se, jeg fik 2 headshots. Du fik 3 headshots, hvis man tæller ham død. Ups! Nej, shit, jeg kom til at dræbe ind i min egen. Skide godt. Men jeg fik til gengæld 3 af deres. John, prøv lige at kigge til venstre for dig. Bag din hest. Se det blå lige, der ligger der. Blå lige, der ligger der? Ja. Lidt, hvis du står hen ved din kanon er ved at skyde, så kig til højre. Ja, det har jeg ikke gjort lige. Nej, det burde du næsten gøre, fordi det er mig. Ja, det var helt tæt på. Ja, jeg kom helt tæt op. Jeg var ved at snige mig ud. Jeg begge to.
Så vender en af jeres mænd så bare rundt og bare... Ej, for den blev ramt. Nå, det var mig godt. Jo! Yeah! Jeg er færdig. Og du var monster, ej! Nej! Nej, så er der en ustyrt væg. Jeg skal du gøre en jer nu. United Kingdom, sådan der. Vi skal bare derop igen, samme sted, og så skal vi bruge nogen, der kan stå nede foran og defende os. Jeg er rigtig mand. Ja, jeg så kan du gøre det. Så skal du bare lave sådan en lang linje nedenunder os nærmest. Sådan lidt væk, men stadig. Men det der også er British line, synes jeg. Dem vil fandme mange af. Ach, det er bare med danske flag herinde. Det er mig. Fuck, der er mange med danske flag. Det er mig. Det er... Jeg er også bare... Amæh! Vi har også to kanoner, så det... Ja, hvem er det, der bliver siddende i spawn? Det er mine mænd. Det er fordi, at jeg er lidt træt af, at de løber ind foran, ligesom din mand! Hvem er det, der har sat... Hvem er det, hvem, andre, der har sat dem? Der er en, der er en, der har sat dem alt for langt op. Jeg har ikke sat dem op endnu, så det skal du ikke stå og sige. Nej, nej, men jeg sagde heller ikke, det var dig, jeg sagde, det var én. Nej, men du sagde... Hvem har sat rockets op? Følg jer, Kim, man! Kan du komme igen, John? Det var sådan her. Du står også bare med den der. Så sæt din kanon over på den anden side af de her Rocketeers. Hør, prøv at se, Axel, hvor er du henne? Jeg løber rundt om, David. Jeg prøver bare på at fjerne den. Hey. Prøv at se vores lange kø, eller prøv at se vores lange række, Axel. Jeg har set det. All fire! Ej, lad os gøre det samtidig. Vi sætter til fire at mine kommer. Så de skyder bare lige ned i jorden. Sæt fire at will. Ja, ja, men vi skal bare lige lave en salve, hvor det er til begge to. Tag et billede. Jeg har også siddet med at tage et billede af det her. Det ser pænt godt ud, at der bare sidder så mange og... Jeppe, er du klar? Ja, så danske flag helt bundet. Jep, nu. Okay. Og nu, ikke? Og nu. Ja. 3, 2, 1, nu! Okay, mit er bugget. Jeg står helt til mit stativ, ikke? Men jeg kan stadig passere rockets og sådan noget. Okay, den bugger rigtig meget. Og du bare sætte fire at will, Jeppe. Det er det bedste. Ja. Wow! Det var noget flot fyrværkeri, der kom flyvende lige der. Jeg griner, hvis der rammer noget. Hvorfor skyder Albers mænd på den her afstand? Ja. Det er det, vi ikke ved, Axel. Det er det, vi har sagt. Det er fordi, det regner. Ja, så skyder det også på de andre. Nej, det kan det sgu også på de andre servers. Move out! Der er jo slet ikke nogen, der rammer hinanden på den her afstand. Ja, den der kill feed, den står bare i stille. Okay, nu kommer der masser af heste, nu kommer der masser af heste. Yes, der er ikke det dræbt, yes. Nu er vi reddet. Beskyt kanonen, hvor er en ja, beskyt kanonen. Ja, tak. Helst. Hvad, Jeppe, er det dine mænd, der står helt dernede? Ja, det var fordi, at jeg så ikke lige de der hestemænd komme fra siden der, så... Jeg ramte der. Gå væk! Don't attack the commander! Ja, skal jeg lade kanister i stedet for, eller hvad? Klar, jeg tror, vi skal tilbage. Jeppe, kom lige din mænd op til vores andre. Schmuck, man. Ja, jeg fik den. Ja, jeg fik den. Yeah. Skøkken. John, hvis du zoomer ind så nede foran bjerget til højre, ikke? For deres bakke der, der står der en hel gruppe mænd. Hvis du skyder i bunden af den der, af det sigte du har der. Ja, det er for en, hvad er den nederste bakke? Er det den der helt ude? Ja, om bag ved vejen. Hvis du sådan kigger ned, du kan se dem skyde. Og de løber ned frem og tilbage. Hvad skal vi? Skyde hvor? Den nederste streg. Jeppe, få lige dine mænd over til mig, Jeppe. Så du skyder på den, så kan du godt om. Den nederste streg, ja. I United Kingdom, ikke? Jo. Jo, så bare det over, ikke? Altså, jeg holder... Axel, jeg holder dem med altså, i den her linje, fordi at... Ramte en! Vildt! Nu! Det var... Ja, ja, det ved han ikke. Har I set mit flag, ja? Ej, det er jo... Axel. See my flag now! Schmuck. Det er en lanse, det der. Hvorfor kan jeg slet ikke parere med den? Fordi det er en lanse! Du står bare fægt over med den der. Her var lige.
Det ender med, at han stikker en af hans maven. Prøv at se, hvor meget jeg bokker, sidder jeg også nede stadig på din aksel. Ja. Hvorfor fucker det altid med mig, det her? Nu kan jeg heller ikke place nogen rockets. Du sidder bare... Nej, det er jo rocket, det er altså også lort. Det er altså virkelig... Jeg er også skiftet til kanon, da jeg så det, så tænkte jeg, nej, det kan ikke. Hvem er det, der flyver? Det er ret. Det er mig! Skal jeg lige have billeder af det der? Åh, der forsvandt du. Der kom det igen. Det er rocket. Sådan swing op i luften og sådan noget. Jo, du fik fikset det. Der er nogen, der er tæt nok på, eller... Jeg der er nogen, der er bag huset. Bag huset er der nogen. Ja, på den side af huset kan jeg godt se. Jeg tror, vi charge huset, drenge. Bare skyde med en masse round shots. Ja, der ser jeg. Bare sæt højre, du ved på, hvis I ikke har været. Bare sæt højre, når vi går op i luft. Okay, den der missile, ja, den tror jeg sgu ikke så langt. Missile. Nå, de flyver lige op, og så flyver de bare ned igen. Nu rejser han sig op. Yes. Flyver bare på min. Tving, tving. Jeg har en fin linje, hvor jeg står yderst til den ene side. Jeg tror også, jeg vil stå og skyde ud i stolen. Bare for at være med. Okay, John, hvis du sigter over mod de mænd, der står helt over bag huset, ikke? Mm. Så sigt imellem de to øverste streger. Mellem de to øverste, okay. Seriøst, de vinder jo det der, tror jeg. Nå. Vi jeg vinder tror, det lidt her, over, tror jeg. Lidt højere op, men det er ikke så meget. Oh, ja. Okay, jeg kan se, de rykker bare med. Yes, jeg fik en! Du fik en rejsesål, den så her, fedt ud. Det værste er, at den der raket, du skød ikke, den fløj igennem huset, så det var bare sådan noget. Huh? Wallhack. Ja, wallhack. Vi var bare lige nede på højre, så var det hver gang, at vi var ind mod bygningen og rammer ind. Oh, resten det må du jo altså undskylde, Rans. Jeg tror, jeg fik to af dine. No! Peter, vi skal også på et tidspunkt spille Dead Island, men lad os lige vente til. Vi stod i vejen. Ja, så må vi se, hvor sjovt det er. Hvem har givet af chatten? Okay, hvem skal ud den der raket der? Den pløjer godt nok højt. Jo, jeg mistede en mand. Det er godt mig, der er rocket. Ras på de mænd fjernet! Fuck, vi er en lang linje nu, hvor ser det fedt ud. Åh, 5 double kill! Åh, oh, wow, det er så godt ud. Jeg tog lige en række. Jeg leger lige med raketter, ikke? De kommer lige ved venstre side af huset nu. Lige... Eller højre side af huset for jer. Okay. Det må være en halv. De må bare stå dernede og tænke, hvad fuck sker der? Der var jo varme kugler over alt rundt om dem dernede. Jamen, det gør der også. Det ser ret sjovt ud. Okay, hvem skal ud den der raket? Den flyver meget, meget ja, højt. Det er stadig mig! Hold op. Jeg siger bare til dig, at den fløj meget højt. Jeg kan jo ikke styre den! Præcis! Peter, prøv at løje med de mænd, der står derude på vejen om bag ved huset. Se hvordan de rammer. Vi rammer dem. Okay, bag huset på vejen. Okay, fanden. Lige derved. Den der garage-ting der. Vand, som man lige parkerer i en garage på den her tid. Lige nu yes, har I type på jeres hold, I har 20 mænd, sådan cirka i alt den dem, i forhold til dem. Jeg fik en! Fik en, der sprang i luften. Oh, den kommer til at sidde godt, den der. Lidt power. Ej, det gør den ikke. Den fløj desværre lidt for højt. Det er det, du ved virkelig ikke, hvordan de går, de siger bare sådan, loooom! Må se, så flyver den bare ind ad jorden. Hey. Hallo? Den havde slået mig ihjel, hvis jeg havde været derhenne, den ramte derfor jeg siger, det er lort, altså. Åh, oh, shit, jeg rammer den. Der er en mand foran mig døde. No. Hvad fanden skyder vi ind efter nu? Hvor er de henne? Det der? De er bag huset, på vejen og sådan lidt. Altså, jeg mister mænd lige nu. Åh, oh, jeg bliver ramt. Det er mange mænd. Jeg ved ikke, om jeg har mine mænd tilbage. Abs fik jeg. Jo, det har jeg sgu. Den ramte lige foran. Den ramte lige foran. Skal ikke. Og så... Dup, ja. Hvis du havde gjort sådan, at den var eksploderet i hovedet, så havde du bare taget 5 mænd eller sådan noget i det der. Ja, men jeg tror ikke, de her kugler, de har eksploderet, det er så ved. Åh, Rask, hvor mange hjælp. Rask, du slog lige alle mine, du dræbte lige alle mine mænd. Undskyld. Ups. Så er der en, der skrev nice. Nice, det er en på modstanderens hold, tror jeg. Ja, det var en på modstanderens hold. Ja, server ejer. Og helt herhen. Okay, der er et hold, der rykker tættere på nu. Og bag ved garagen. Hvis de bare lige stod der i 1 sekund længere, du. Der kommer nogen, der løber bare nu. Dem, du skød efter før, John, de kommer nu. Ja, jeg ved det godt.
Jeg så dem godt begynde at løbe med dem. Ah, de står ved træet! De står ved træet! Ah, der røg der nogle af mine soldater. Ah, der røg der lidt over halv. Jeg tør stadig ikke skyde med andet end brown shot. Hej mor. Jeg har spist mad, så... Du må fikse dig en rush her. Jeg prøver lige canister og se, hvordan det går. Hvorfor ringer min telefon nu? Jeg synes også, chatten den døde lidt ud. Orange, det er fordi de fleste folk også er ude for at spise. Ja, mange er ude at spise, tror jeg også. Okay, I skal seriøst ikke have det der rocket noget, det er godt nok stivt. Ja, yeah, jeg har en pive i munden. Det er dejligt. Jeg min spændende. Jeg prøver lige et canister shot, så ser vi lige om det virker. Jamen jeg har lige prøvet, men jeg ramte mere, jeg dropte ikke noget design. De der modstanderen, de må tænke bare, fuck, det er ikke sjovt det her. Skyd en halv over, mellem to øverste. Det der raket noget, mand, det er for genialt. Det fejler så meget. Ej, hvem er det? Jeppe, Peter, er det din? Eller ja, jeg er jo ikke med nu. Nej, jeg siger også Morten, er din. Der er en mand, der har parkeret sin mand lige ind i min kanon. Ja, det har jeg også set. Everybody charge! Jeg stillede min mænd om, at jeg vil færdig ud til at tage en jeg burde charge. Oh god. Holy shit. Hvad laver mine soldater? Der er nogen, der kommer højere om på os. Jeg kan godt se det. Canister på dem der til højre. Canister på dem. Kom nu, Rocket! Kom, Rocket! Ej. De stoppede op. Det skulle de andre nogensinde ikke gjort. Godt, så er det bare på med canister, så bare... Hvor ikke kan man lige skyde med den her, Lars? Du skyder bare her hurtigt med den. Vi skyder ret hurtigt med den, det er derfor jeg godt kan lide den. Ja, men hvordan rammer de så også? John, jeg tror det er dine mænd, der står foran vores kanoner for os. Ja, det er ikke mine, de står dernede, de står nede foran, helt nede foran, dernede. Løb, de sigter efter mig! Jeg kan bare sætte mere op. Jeg har lige bedt nummer. Løb! Nej! Jeg så bare det der på den der vinkel, så tænker jeg, fuck, den rammer godt! Hvis man nu var 5 eller sådan noget, der havde den her missil op. Ja, så ville den fungere. Woohoo! Rask fik en! Yes! Undskyld, så er jeg... Canister round! Nej, selvfølgelig! Selvfølgelig skal det ske nu! Jeg bliver helt nødt. Sweet. Sådan! Du hedger det, ikke? Schmuck. Bare sådan en raket, der bare siger pfff, næh. Og så? Ej, den fucker højt, jo. Jo, den skulle ellers bare ramme den direkte. Jeg kigger lige om bag det. Lige om bag. Lad os se venstre se ud. Nå, der kommer fjender op nu. Ah, så bliver jeg ramt. Nope. Ups. Okay, de charger nu. Nej, jeg er død. Good luck. Min kanon er lat. Min kanon er lat. Bare løb over til min, hvis det er. Den er ladt med et canister. Hvor er du henne? Okay, de charger os. Jeg er okay. Ja, hvad hedder det, Ras? Sæt alle dine mænd på charge nu, en samtidig med mig. Nu! Ja, det... Jeg blev skudt! Defend John! Jeg er helt glad. Now fight! Dobbeltkill. Fight to the dead. Okay, den er... Jeg ved, 4 mand tilbage. Ja. Det er kun players, du kan ikke gøre. Hvad fanden skal han gøre, altså? Vi skal have flere guns. Flere kanoner. Jeg skifter lige hurtigt over til kanoner. Ja, fuck det der. Ja, det går der væk fra nu. Ja, det var sgu da heller ikke med bil! Jamen, den er... Men det var meget sjovt at se, var sådan... Åh, den rammer! Nå, okay, det gjorde den ikke. Ja, den er ved... Zoom! Nej. Så er det ligesom om, den bare sådan fik overbalance og så flyver op i luften i stedet for sådan, nå okay. Vi har en mand i live, hvor fanden er han henne? Ej, det er sådan en, der bare er stukket af og bare er over alle bjæve. Kan vi ikke stemme om at kigge ham? Jo, det er Delska. Ah, okay, man kan se, hvor han er henne. Kan vi ikke bare... Jeg er på vej. Så kan vi ikke. Så man kan ikke det gøj. Ej, hvor er det nederen det der. Ja, så meget vinder alligevel også. Så vil han holde sig i 45 minutter og løbe rundt. Det er pænt nederen. Det er pænt nederen. Med så masse AI's der. Du må hente AI's og charge. Er det rigtigt?
Er det? Virkelig? Vi kunne ikke bande ham, eller hvad? Jamen, der er en, der er i gang. Der er en, der siger, at han virkelig burde slæge. Der er en af admins, der sagde, at jeg tror faktisk, at jeg vil slæge det, og ja, du er i, ja. Ja, virkelig. Hej, mor. Ah, han teleporterer sig til ham. Damn it! Så er det en af dem, der ikke tør gå i nærkamp. Ja. Oh my god. Det er admin. Eller når det er ham, der er. Ha! Sådan der. Skidus! Jeg ved ikke, hvad han står der. Sing your song, Peter! Det hedder han. Mutter. Vi ej, altså, ikke... slæver vi alle sammen bare vores kanoner med op der, eller hvad? 26, ja, bare... pas fra. Den her. Ej, hvem er det, jeg rider ind i hele tiden? Jeg pikjerner mig. Ja. Ej, alle sammen tager det... kanonen. Hvor er I? Hvor? Pas, tja. Åh, oh, shit, vi har 4 kanoner nu. Mm. Det skal blive heavy. Det er derfor, vi skal holde, hvad hedder det? Barken. Ja. Running away like Taliban. Åh, oh, nogle af mine mænd, de bugger. Jeg sætter mig sådan til, at jeg kan skyde på venstre side af huset, fordi det var den vej, de kom fra før, så det... Jeppe, kommer du ikke længere til... Er det ikke dig dernede, Jeppe? Kom lidt længere tilbage, eller er det dig, Morten? Jamen, så skyder vi jo bare ned i jorden. Nej, jeg er ikke kommet op. Okay, så kommer jeg helt ned til dig. Jeg sætter mig her. Det er derfor, jeg har valgt at sætte dem hernede. Jeg skal højere på bakken. Det også. Men du rammer sådan en syg væg lige der. Den er lige ved kanten her. Ja, jeg skal her. Vil jeg gerne. Hvem er der, jeg rider ind i nu, eller der rider ind i min kanon? Tak, så skal vi bane os mødes. Vi mødes på midten af, hvor vores kanon. Jeg parkerer imellem jer to. Lidt højere op ind. Hvem er det, der... Morten, kan du ikke få din mænd til at... Psst, væk? Jeg har bedt mine mænd om at blive, det er Peter, det der. Hvad, mine mænd, de kunne bare follow me, jeg ved ikke, hvor de er henne. Ja, de er lige der. Så er det pænt meget vejen. Ja, okay, jeg sætter dem på min side her. Ah, det er så lækkert, man kan se alle deres places, der hold this position! Det er ret fedt, det her spil. Er alle kanonerne klar til at skyde sådan? Nej. Jamen, skal vi lige skyde samtidig, bare lige første skud? Ja, første skud, det skal være... Jeg er ved at reload min. Jeps, jeg sidder klar i kanonen. Så nogen går lige over og hjælp ham, der var en anden, der lige har forført. Hvem var det, der lige nakkede vildt mange? Ja, og pludselig, at han nakkede sin teammate. Ja, det var fjenden, der skød sin teammate. Nå ja, så står det nemlig grønt for os. Ja, så står det med grønt for os, ja. Hvor er de henne? Kan I ikke se den række, der er dernede? Hvor var det alle fire kanoner klar? Ja, jeg er klar. Så lad os skyde. Hvad for en kanon, hvad skyder I efter? Kan I se den der kommer, de skyder lige, men der er sådan en række nede ved deres skovkant. Tre streg, det virkede der på sidst. Tredje streg. Er klar? Ja. 3, 2, 1. Axel, det er nytteløst at bruge skud lige nu. De er så spastiske, at de skyder direkte ned i jorden. Så jeg ser fire on mic komme. Yes! Vi rammer i hvert fald. Nej, jeg kan godt lige ramme de gjorde det. Vi kan nemlig ikke, ramme dem, de skyder direkte ned i jorden. Jeg ser skudt præcis om min samme sted. Ja. Så det er spild af kugler. Prøv at se. Ham der har haft det der regiment, han er eddermame, synes fuck. Jamen det var ikke det samme. Du se. De hed ikke det samme. Okay, Inland, jeg har lavet min kanon. Vi skal bare lige skyde med den. Så lader den lige op igen, fordi jeg skal lige hurtigt ud af hende. Nej, ikke nu. Vi venter bare med at skyde, så det går tættere på Jeppe. Okay, Jeg tror, vi kan ramme dem derovre. Jamen, altså, det er bare sjovt, de skyder direkte ned i jorden, lige herovre. Og nu er der en, der tager sig med deres sidste, så det skal vi nok lade være med. Og prøve at tage lige et hurtigt skud. For dem, der kunne. Vi skal nok det virker lidt, som om jeg skyder lige en tand for langt. Ja, jeg ramte også kun én sidste gang, jeg skyder. Jeg tror også, det er bedre, at vi sparer på vores ammunition. Nemlig. For der hvor jeg satte min mænd til charge, der havde de 4 skud tilbage. Og sådan noget. Og ja, hvem er det for en fra vores hold, der virkelig bare seriøst slager? Total nakker. Formentlig. Så ja, vi får heller aldrig nogen. Du har stillet dig op foran mine mænd. Hva? Du har stillet dig op foran mine mænd. Jeg synes hele tiden, du rykker dine mænd. Du har ikke trækket dem ned tilbage. Jeg har ikke rykket mine mænd.
jeg skal jo med. Det var vores to stod på række til at starte med, Jeppe. Jeg skal nok sætte ja, den ind. Ja, mine har altid stået her. Jeg synes altså, det er sjovt, lige pludselig var de bare væk. Lige pludselig var det sådan om, at de alle lige var gået. Det var det første skud, jeg ikke ramte nogen i. Okay, men jeg har ikke ramt nogen i nu. Aksen også soldater, han borger, han ud står meget foran op i luften. Jeg kan ikke sige et eller andet stand herovre. Ej, der er mange så nu, nu blev sat dine så også lidt op i mine, men det er okay. Kan jeg se hestene derude? Jeg tror, de er på vej hen mod os. Ja, det ser sådan ud. Jeg svækker. Mørk! Hvor er hesten henne, sagde I? Jeg hørte noget om nogle heste. De vil starte dem. De kan slet ikke ramme så langt, de her rifler. Nej. Nå, ah, så fik tre af dem. Hey, hvor, nej, hvor ser I de der heste? Du fik tre. Ja, men jeg fik en fik... line infantry den anden. Jeg fik jeg to tror, heste. Jeg tror, jeg dræbte en guds hest i hvert fald. That's it. Det er godt lige vores heste, de også står på linje sådan. Vores Ferraris. De kan ramme hen til huset. Kun tænd Peters. Peters står lige ved siden af. Kavaleriet, det løber venstre. Jeg er klar til at skyde det, så. Jeg er klar, mænd! Nu, nu er de inden for skudvide. Sikker? Ja. Der er kun ét skud, jeg ikke har ramt lige nu. Ja, jeg fik én. Ja, kommer venstre om nu. Jeg kan se nogle mænd, der ja. Det var en kanonkugle lige tæt på os her. Det er klart. Jeg synes, hvis jeg var også, så ville jeg rykke mig lidt tilbage. Åh, jeg nakker dem! Yeah! Hvis jeg var også, jeg snakker du om, Axel? Hvis jeg var også, så ville jeg rykke mig tilbage. Åh, der fik jeg tre ude her. Ui, ja. Jeg nakkede sgu nogen, mand. De er ude i marken der til venstre. Yep. Jeg tror, jeg lige kan nogen guld flyve. For mig. Det er derfor, jeg rykker mig lidt tilbage. Hvem er det? Hvad laver ham der? Han skal, han slår min hjælhest. Han slår min hjælhest. Du tog bare ikke. Det er server af på det der. Der er en, der har nakket min hest, så jeg kan ikke flytte min kanon. Der kom sådan en eller anden spiller og gik op og nakkede min hest. Ja, altså, han er også lige. Okay. Han er også lige taget. De kommer ud på venstre nu, de kommer ud på venstre nu! Oh shit. Anden, han er sikkert ikke så vild, at vi står heroppe og... Jamen, det er en serverkult. Oh yes. Oh, nej, det er bare en kult på alle hans heste der. Ah, ja, ja. Oh. Okay, Jeppe, det var ret tæt på dig, det her. Ja, hvad? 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 Jeg gik ud i det. Holy shit, bro. Ja! Fuck, man. Skyd de der heste! Fuck, det er pony party. Pony party! Jeg er døde. Nej, det kan også blive. Okay, når alle de der mænd foran mig dør, så kan jeg lave kanister. Med mindre I gad at rykke dem væk, så jeg kan lave kanister skud. De skyder altså på os med kanoner, bare så jeg ved det. Mhm. Der er fjenden også kanoner. Ja, det er okay. Det er kun én. Eller sådan noget. Ej. Oh, damn, de der heste der. Sige lige til, når de kommer op til os, sådan, så ja. Ja, de er op ved os. Ja, men jeg mener sgu da op ved os. Spiller I ikke snart noget andet? Nej, ikke. Nej, egentlig ikke. Er vi færdige med at spille det her, så spiller vi Dead Island. Hey, Morten! Flyt dine mænd herfra! Det er ikke min. Hold this position! Det er også der, kun fire, der kan spille. Kitty, bang. Jeg har sat mine langt væk. Hvad er min? Jeg har snart mistet alle mine mænd, sgu. Ja, okay, hvem er det, der er så klumpet sig til mænd lige inden foran min kanon? Undskyld, det er mine mænd, der bokker helt ekstremt. Kom nu her, mænd! Canister rounds er good nu. Skyder fandme snart de der mænd der. Jeg kan bare sidde i sådan fire kanoner. Det er dejligt. Ej, jeg skal øve mit skud lige imellem. Jeg kunne da se det. Hoffer og pis. Det er sådan, man udførte warfare dengang. Det her, det er last stand. Nu kommer der en hest, mand. Ej, jeg bliver ramt. Åh, han blev stået. Dobbelt så mange som os. Fuck. Okay, det virker ikke så meget, om det fungerer. Den her bakke er ikke så god, synes jeg. Det er bare, vi skulle bare måske have det som en infanterist, så vi fungerer på det andet hold i stedet for. jeg løber Dragoon, altså... Jeg løber rytter. Ja! Er nogen, der vil være med til at være rytter? Åh, der kommer kage! Nu kommer de kraftedme op og tager mig. Hvad sagde du, Mars? Jeg kommer.
Nej, jeg skal valgte den der guard, horse guard. Horse guards? Ja. Ceasefire! Pas på, der er en hestemand, der kommer der! Åh, vi vil charge dem all! Au. Nå, så bliver jeg skudt. Nu har jeg lavet min gun, og så skyden! så bliver jeg... ...kramt. Kommer ham der hestemand, der ødelagde det hele. Go! Pas på ham, hestemand! Ja, sådan er der. Skills. Put canister, så gør jeg... Kom nu! Canister! Jeg genlader lige. Shhh! No! Kom så, Axel, det er mig nu! Respawner om et... Hvor er du henne? Respawner om 50 minutter, hold ud, drenge! Hvem er det, der stadig har med tilbage? Det er mig. Og der. Det er os. Okay, jeg bliver stadigvæk ved med at være kanoner, men så... Jeg synes, vi skal lave epic charge. Ja. Last dance. Det vil jeg gøre. Come on, guys! Altså, det ville jeg faktisk være sygt nok, hvis vi alle sammen er heste, ikke? Prøv at tænke på, hvis vi alle sammen er heste, og bare flankerede dem. Ja, det er det, jeg havde tænkt mig, hvis vi gør en heste, man. Skal vi så alle sammen gå heavy duke boots? Nej, ikke heavy duke boots, de der guards. Jeg kigger på dig, John. Nå, okay. Jeg går alle horse guards. Ja, alle horse guards. Det vil være nice. Nej, jeg går sgu... Jeg går kanoner stadigvæk. Okay. Du kommer til at være rettet, tror jeg. John, er du kanon igen? Hvad sagde du? Ja. Okay, løb ud til venstre, drenge. Til venstre, vi skal op på marken. Nu er alle jeres. Pigabe, hestemænd. Vent lidt, Axel. Vi er nået ud på fint. Ja, med. Hvem er ellers med? Ja, jeg prøver at komme væk fra min skib. Hey! Har du også hester, Mads? Ja, du kan ikke tage mig med kigger. Det er okay, jeg har en mand, der går ind foran mig hele tiden, det er fucking irriterende. Ja, Morten, okay. Jeg er sammen med Morten her. Ja, men du er sammen med mig. Aaaaah, oh, ja, irriterende! Jamen, jeg kan ikke se dig nogen steder, jeg har bare fundet Morten, altså sådan personligt. Nå, yes. Det er bare cavalry in this round. Ja, prøv at se, mand, de er 40 mere end os allerede, mand, hvor sygt. Okay, lad bare ride rundt om mod venstre her. Så det skår. Ja, så lederne, de sidder bare for os, det er bare frem med os. Ja, det er bare lidt svært, når der er et eller andet, der bugger. Over bag barken. Er du også med på hest, Jeppe? Ja da, det har jeg da sagt. Oh. Nej, jeg har ikke hørt noget. Fuck, hvad er du også, ja. Kom så, vi skal bare frem. I er så mange, så I ikke nede. Kan få nogen, bare fordi I er vold mange. Der er et helt regiment derude, der er helt regiment. Prøv at se min mænd, John! Det var helt ude, tag dem helt ude. Tag dem helt ude. Ja. Okay, Axel, du siden over dem, og så stormer mig og Morten direkte ind af sådan... Det bliver... Ja, jeg løber rundt om siden, ja. Ja, okay, Morten han tager derfra. Okay, han bare sat charge med det der. Ja, så sætter jeg også lige på chance nu. Pas på der, hvis de sætter sig ned, ikke? Arv, tyngelig væk her. Oh, damn. Den kan ikke så godt. Det går mig allerede. Okay, nogle af vores mænd løber mod de forkerte mænd. Åh, okay. Så stiger det. Åh, ja, der er bare grønt, mand. Det siger bare... Og jeg er spændt til at follow view igen, så vi de slipper ud af den kamp derovre. Kom. Okay, der nåede vi lige at indhente dem rimelig meget. Altså, nu har vi lige mange. Ja, det er vildt. Vi har... Nu er lige først, du hjælper der. Okay, sammen her igen. John, vi skyder samtidig. John, vi skyder samtidig, så vent lige. Ja, hvis lige videre, vi skal skyde mod. Det er nederste tak derovre, Emre. Ja, samlet igen. Skal vi tage kanonerne derovre, eller hvad der er? Nej, der er ikke kanoner. Der er ikke heste. Nej, det er hvor du kan se røgen. Og det skal nu der. Det er oppe ved den trælige. Ja. Jeg har bare sat mine på charge. 3, 2, 1. Det har jeg også. Det er det der. Nu! Skyd! Det er ikke der. Det er epic. Hvordan? Peter fik 2. Yes. Jeg skal ikke være en af dem, der faldt ned af sin hest. Ej, det er en. Jeg kan ikke slå min mand. Vi holder altså, det er 120 begge to, vi har. Nu fører vi faktisk, Jeg har også lige mistet. Hey, der er hestemænd, der løber der på midten, John. Har I heste på midt? Eller er det jer? Jeg tør ikke. Jeg prøver lige at få samlet mine mænd, drenge. Ja, jeg skyder stadigvæk med stadig tak, du holder. Jo, I har heste på midten langs nede også, jeg kan se. Kan vi ikke lige ride op? Lad os ride op og tage det regiment derovre i ryggen. Eller hvad med den der kanon der? Hvad med den der kanon herovre? Jeg skyder ind over sig. Den er sammen med en tank, eller den er sammen med hestefolk. Så jeg tror... Ja, herhen, dreng. Bare gå længere hen. De er lige her. Peter, så du det? Ja, jeg så det godt. Jeg tænkte bare, hvad? Jo, lad os bare... Hvor skal vi hen? Jeg kan godt lide, det står lige faktisk. Det her er fedt. Ja.
Hvem er de kanoner der, de havde? Der er masser af infanterister. Jamen, så lad os bruge dem herop. Okay, der er en bare kanon herop. Bare på charter, så er det ellers bare... Hey, John! John på bakken hen bag huset! Okay, jeg skyder mod den efter det her. Jamen, jeg skyder efter ham kanonmanden derop. No, no, no! Jeg skyder herop, tror jeg. Jeg vil spawn på min hest. Hey guys, hvis I kan komme ridende tilbage og tage dem, der står oppe på bakken, bag huset der. Så mange spader har jeg ikke, jeg har kun 3 tilbage. Ah, okay, det var det. Jeg har heller ikke særlig mange tilbage. 3 tilbage plus mig selv. Tak for det. Okay. Endelig skifter banen. Er det vores mand? Ja, det er vores mand, det her. Der er ingen af der nu, I er der i live. Ja. Jeg er sådan... Axel, er dig, der rydder rundt helt alene? Ja. Vend om og kom med mig. Jeg er sammen med Mars. Øps. Hey drenge. Ja. Jeg kommer lige. I må lige, der kommer til at lige et planet. Hvad, satte du dine mænd på charts? Nej, jeg satte Mars på at flytte sig lidt, fordi jeg var lidt bange for at skyde. Okay, jeg er død. Mars, der er et regiment herovre, vi kan tage ind og ride ind bagved i ryggen. Det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Lad os gøre det. Jo, der er ikke særlig mange mænd. Vi er ramt. Ej, vi må gøre den skade. Ja, vi har gjort meget arbejde, bare lige smadret med det samme. Vi kan også se, I rådder op på skolelisten. Det er meget. Nej. Okay, lad være med at skyde på dem der. Jamen, jeg står i en dårlig position til dem. Jeg har en mand tilbage, jeg skal bare finde Parker. En god. Shit, fuck! Tak, det var min sidste mand. Hvad skød du også? Gønt, Morten! Det er hvad der sker. Ja. Vi tør sige dernede. Vi fører faktisk! Vi fik jer foran. Okay, det er ved længste væk, ved tredje tak. Det er hvor de spawner. Der er der ikke... Jeg kan se, der er nogen, der skyder med røg dernede. Skyder med røg? Der kommer nok røg ud af det. Ej, der er giftesangen på lige nu. Jesus Christ. Åh, den skal jeg også spille, hvis vi skal spille Seed. Så skal jeg finde et ovl. Jeg har ikke ramt nogen. Nå, okay, jeg skulle lige til at sige. Jeg har ikke ramt nogen i lang tid. Jeg er slet ikke ramt. Jeg tror, der er to eller noget andet rundt. Det er lort. Der løber et helt regiment dernede på, nede ved træerne, nede på højre side af floden. Højre side? Det er ikke vores. Jeg kan lige prøve at skyde dem. Jeg leder bare efter en hest, der har meget liv, hvilket... Hvad var det for et atalriskud, der kom herop til os? Dernede. Okay, den var jeg nede. Jeg fik endda en af dem. Der er en altså tilbage på deres. Altså ind i træerne på højre side? Ja, der, lige, der står lige omkring halvanden tak. Halvanden tak. Det vil sige, nede i den anden streg, og så lige en halv mere. Der kommer et skud hen mod jer nu, der rammer ret godt. Ja, der ramte lige foran. Det tyder sig. Der tød! Der var nogle af de mænd. Han er på bakken. Han er på bakken. Deres lille bakketop der. George! Jeg ved at ramme en lige i ryggen. Okay, det er dumt, at det er en mand mod alle de der mænd derovre. Jeg skal ikke lukke ren. Jeg hjælper jer, drenge. Du sidder hele holdet fremme dernede, Peter. Skal vi prøve det med hesten igen i næste runde? Jeg tror gerne, jeg vil gå noget andet næste runde. Er I ikke frisk på at gå Rocket Infantry? Eller os, der bare... Nej, ikke Rocket! Kom on! Rockets. 4 personer, der har Rockets. Fuck, det kommer til at være grineren. Er vi ikke 6? 4? I 6? Ja, okay. Okay, jeg også ved Rocket Artillery. Hvor mange ser egentlig med stadigvæk? 74? Hvad er det? Er det midtertakket, du skyder efter, når du skyder efter dem der? Ja, jeg er sgu ikke sikker. Jeg skyder sådan lidt under det andet. Jeg ramte i hvert fald meget godt, hvor de var. Jeg tror bare, jeg skyder med kanister. Hvem ramte et helt regiment næsten? Det var ham der på kanonen der. Ham. Det ville være smart, hvis lige tog ham ud nu. Ja, men det kan vi jo ikke. Vi kan jo ikke ramme ham i en mand. Jeg er klar til at tage. Så har han jo en ny mand. Vi skal have et helt nej, det er kun én. Han er kun én.
Axel, skal du ride ind foran? Ja, det er klogt. Axel. Jeg elsker min lille vogn. Hvor min hest egentlig? Okay, jeg prøver at skrive kanister. Eller siger mate. Hvorfor slår du mig ihjel, mand? Det er hest. Løb! Svart. Jo. Der er en, der skal jo svart. Jeg har næsten ikke noget. Øj! John, nu kan jeg takke. Prepare for recruitment message. Hvem er det, der er til højre? Det er John, nu kan jeg takke dig, for jeg næsten ikke har noget. Selv tager jeg. Let's go. No! Kommer jeg over og stikker dig ned. Jeg kan ikke engang... Hvor er ham der, deres kanonmand? Han er helt Kan du se, prøv at jeg kommer over til dig engang. Og han er helt dernede! Jeg ved ikke, om man kan se ham her. Han kan se, om han står nede på vejen. Nej, det er sgu da nogle mennesker. Du kan ikke se ham herfra. Skud på venstre side her. Han er på den anden side. Ja, de er tilbage, gutter. Er de? Yep. Der er en, der skriver, I skal charge. Hey, de er nede i huset! Fjenden er nede i huset, skyd dem! Yep, de er nede i huset. Hey, cannon. Hey, jeg har blod på fingeren. Der står to af dem. Okay, der står en af dem. Hvem er det, der er på vej helt alene? Det er mig. Det er mig. Jeg håber, du går ind for mig i kanister skud. Ej! Skyder du kanister ned mod huset? Ja, og jeg dræbte den der en af mine egne. Det er bonus, altså. Hader du vildt dine mænd så meget? Nej, de kan bare lade være med at stå i vejen, altså. Altså, hvad regner de med? Hold this position. Ja, yeah, 6. Men gå i vejen. Hvad, altså? Okay, jeg tror, at I næsten bliver nødt til at charge, fordi I står bare et sted langs landevejen. Der står 5 styks. De løber ved tør for ammo på et eller andet tidspunkt. Ja, de løber ind i markerne. Nu kommer det der. Okay. Uha. Danne står direkte, hvis det ikke lige... Er de stadigvæk i huset, eller...? Nej, de er der ikke. Come on, Charles! Nu er der en kanonmand. Ham der kanonmanden, det er der stadigvæk, og så der... De står om bagved... I den lille skov, og om bagved huset. Der er ikke nogen i huset. Er det om bagved huset? Ja, til venstre hus ligger der en lille skov. Det er vores. Der løber der en soldat. Er der altså træerne bag huset, det er fjenden eller venner, eller hvad siger I? Det er venner, det venner, jeg det er venner, ja. Ude i marken, om bag huset, den rækker der bag dem. Det er der, de er. Der er i hvert fald 3-4 stykker eller sådan noget. Lidt længere fremad. Jeg kunne godt se den der kanon. Nå, det var mig, der skulle så. Ja, folk i chatten, hvordan har I det? Vi har det æbe, skønt. Skal man ikke bestemme, om det er admin der? Hvad siger du? Jeg skal bare UK charge. Hvorfor? Skal man ikke bestemme? Der sidder 5 mennesker i en stor samlet klub. Ude i marken. Sidder ham der ved kanonen stadig? Så. Nej, han er rykket. Okay. Nå, så er det rejde. Axel Rush. Nå, så kan jeg lige skubbe, jeg har lige helt hårdt. Den der, den, ham der skød den der... Ja, jeg tager også min hold. Kom så, kom Charger. Med! Rund med! Er der seriøst ikke nogen mænd, vi lige kan tage en gun fra? Jeg er i gang. Så lader jeg. Ja, okay, der er lige et team af vores, der tager sig ned mod dem, så... Jeg er nok færdig. Bare skyd kanonen, Peter. Var der skød, så skyd lidt mere til højre. Ikke så meget, bare lidt mere, så har du ramt. Ja, men jeg er gået væk fra min kanon. Jeg leder efter noget ammunition. Yeah. Så er der en, der har lyst til at være lidt sur nu. Der er altid nogen, der vil være sur. Sådan er det bare. Hvorhenne? Det var bare en af dem, der skrev. Folk spørger, om vi snart spiller Dead Island. Det ved jeg ikke. Men ja, det kommer et... Ja. Altså, sådan lidt, når vi alle sammen kan spille et eller andet, at man så skal gå hen, så vi kun kan være 4. Ja, det er lidt... Det var kun før, og så plus at der ikke... Og så plus også, der er ikke rigtig nogen. Skal vi så ikke hoppe ind og spille Minecraft? Ej, jeg gider ikke. Det er bare sådan, NOOOOO!
Det var sådan, er der noget spil, vi har spillet meget til livestreamer, så er det bare livestreamer. Vi behøver slet ikke at charge. Hvordan sætter man den der raket-ting op egentlig? Højklik. Højklik. Ja, vi skifter også mappen. Yay! Bare charge alle sammen, bare charge! Charge! Lige på! Forward with the cannons! Skulle vi ikke være, hvad hedder det? Hvad, skifter en map eller hvad? Hvordan ved I det? Særligt i hvert fald, men det virker ikke som... Men det virker da ikke som, at man har skiftet map endnu. Ja, den der har chastet forhus. Så jeg ligger bare op. Ja, jeg prøver at følge med, men jeg har ligesom en kanon på flæ. Jamen, der er jeg også. Så det går langsomt. Ja, der røg vi. Nej, John! Nej, jeg skærer dig! Skrid! Det andet ikke. Hvad jeg med? Ah. Prik til ham, prik til ham. Ha! Hvor fanden har du stillet din op henne, Axel? Jeg har stillet den op. Hey, vi sætter vores op på vejen, John, og så... Skiftede den ikke, hvad hedder det, bane eller hvad? Jo, forhåbentlig, ja. Vi sætter vores op her ned, John. Den skifter ikke. Jeg sidder hen ved siden af huset. Og jeg kan se dig der. Jeg har fornemmelig, at jeg rammer en hel masse min egen nu. Oh shit! Er du henne ved mig? Jeg kommer lige ved. Nej, jeg har smidt mine launcher dims der et eller andet sted, fordi jeg skiftede våben. Nu er jeg lige ude fedt. Ej, jeg har sikkert smidt det ud på marken eller sådan en eller anden totale sølle. Holy shit. Det. De skyder. Ja, det lærer lidt der. Det var kun lige sådan en sort streg, der pegede op ad jorden. Axel, det er mig. Dig, der skyder efter mig, ikke? Jeg ved ikke, om jeg skyder efter mig. Hold this position! Axel Bakken herovre. Axel Bakken på. Hvordan kan jeg tage den her op? Der står du, kigger du bare ned og holder F i bunden på den. Åh, det tager lang tid. Skal jeg komme op på bakken til dig? Ja. Så tager vi den bare herop. Så kan vi nemlig stille vores mænd bag, der er bakken der, og så er de nemlig cover. Ja, det er lidt sådan, hvor meget bakken. Hvor mange skød du lige, mand? Det var min egen. Ja. Altså, den op til venstre herovre. Ja. Så har jeg charged. Og jeg er død. Jamen, jeg tager lige på. Jeg synes også, det er nederen, han siger, at den skifter banen næste runde, og så... Ja, nej, der er skrevet det flere gange, som i... Den gør det lige om lidt. Ja, nej. Maybe a two... Maybe a bit too hard. Okay. Vi burde rykke vores kanoner tilbage, mens vi stadig kan. Never! Vi lige ved snart ikke mere, hvis det er, at den ikke skifter. Wow. Hvem skød den raket? Undskyld. Men, gå nu væk. Der er folk, der spørger, om I spiller andet efter det der. Men det er jo ikke engang sikkert, at I spiller det der. Nej, det lyder ikke som om I andre har så meget til. Men jeg har det sådan bare... lidt... Altså, vi sidder alle... Oh, ja, jamen, jeg ved det godt. Jeg forstår. Jeg fik 4! Shit. Jeg fik 3. Jeg fik ikke nogen. No. Hey, vores skud går lige nu foran jer, mand. Alle mand vil skyde efter os. We are not enemies. Ej, skulle vi ikke alle sammen bare charge, så vi kan få en ny runde? Wow, hvad er de på, mand? Vi kan jo ikke... Jeg ved ikke, vi kan ikke rigtig bestemme over, hvor skud går her. Nej, det... De er lidt ukontrolleret. Prøv se! Det dykker bare! Jeg sigter bare lige op i luften. Hey, pas nu på, mand! Hey! John, han har det rigtig godt. Ja. Fjender ude på vores venstre. Fjender ude på vores venstre. Skyd dem derude. Åh, jeg kan se dem, ja. Jeg skal lige. I bliver over. Det er jeres mission også at holde dem væk fra mig. Ude på venstre? Jeg kan ikke engang se dem. Jeg er nede i et hul. Nej, jeg er bange. I skal se at komme væk fra den bakke der. I kommer lige over bakken. Hold this line. Never retreat. Var vi ikke Rusland? Nå nej, vi er UK. Fuck. Goddammit. Okay, sidste skud, og så pikker jeg min op. Jeg skal afgive. Hvorfor skal vi samle den op? Min hest, så lige præcis. Au. Hvorfor skal derfor? Vi bliver skudt lige om lidt. De kommer op om bakken lige om et splitsekund. Jamen, det er skide godt. Jeg sætter mine hen i huskomplekset derhenne, så når de kommer rundt om hjørnet, så siger de bare... Dø! Nu charger de også. Og jeg kan man sætte den inde i huset? Ja, sætter den ved vinduerne, Ras.
Jeg prøver lige simpelthen at skyde et skud til, så bare løb! NÅÅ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 
Axel. Nej, jeg er fuck! Jeg prøvede at se, hvad jeg skulle sige skud. Åh. Jeg blev far. Og jeg skød deres. Jeg skød deres spiller lige i maven med den der kanon der. Okay, man kan ikke sætte den ind i et hus, fordi så ligger den så bare nede på jorden i stedet for. Så bare man gør det. Sæt den eller sæt den ved. Jeg kan ikke tage min kanon. Nej, så jeg prøver lige at sætte en rocket. Skød. Nej, vi skal lige have den her ud og... Men det irriterer mig lidt, at jeg kom til. Det er måske lidt dumt, ja. Er din kanon let? Nej, den er fandme tæt på. Har du canister round i, eller hvad fanden har du? Nej, round. Jeg skyder stadig foran. Dem er så bare ikke så mange af nu. Du er ikke kommet med. Skøn dig! Push. Hvis jeg kan gøre det her, ikke? Kom her, hjælp mig til. Nej! Hvad siger, du, Ras? Hvad kan jeg det? Hvordan lader du lort her, der er? Nogen har ja, de der. Bare de bare OP. Boom! Yes! Godt, Ras! Ja. Kom så, Morten! You can do it! I will, man! Nej! Jeg er lige glad. Hvor er det egentlig, at John og... Vi er døde! Vi holdt på vejen, så det var ikke... Det var lidt skidt. Jeg var kædet lidt på vejen. Ah, for det græs! Will the map change? Godt, Axel! Axel, I'm gonna make a retrieval of your gun! No! Okay! Det er ikke lidt dumt! Do it, Axel! Hvem er der skød den raket afsted der? Hvorfor? Den fløj bare langt over bakken. Den kanon der er rask på siden af dig, han er så... Hvad lavede du, Rask? Hvad gik det der ud på? Gik efter Axels gun, men det lå ikke derude nogen steder. Ej, de døde ikke. De tog skade, men de døde ikke. Den står helt op på bakken, fordi jeg vidste ikke, man ikke kunne skifte sit våben, når man står. Det ved jeg til en anden gang. Åh, nu skal du bare skyde den der raket. Skyd. Lige på dem. Lige på dem. Der var du, jeg kunne bare se det! Jeg ved ikke, jeg lader dig ikke gøre det. Charles med raketter. You died on, you son of a bitch! Nej! Hvad er den imellem? Lad nu være med at skyde den op over mig! Pas det på, Axel! Yes! Hvis det er, jeg bliver nok kigget på den der server lige om lidt. Oh snap, you hvem mad. Hvem bliver kigget? Mig. Hvorfor? Okay, you son of a bitch, du ser gerne under jer. Boom! Hvorfor bliver du kigget? Fordi jeg spurgte, om der er nogen, der der lidt efter dreamen. Det er også så flabet at gøre det ind på en anden server. Ja. Åh ja, den er lige meget. Ej, det er sgu da flabet. Hvem er det, der prøver at løbe ind i huset der? Ej! Så skal man nok ikke hoppe ind igen, så. Skulle jeg klart, når jeg ikke bare kunne gå ind i den, så kunne jeg kunne ikke gøre noget. Okay, skal vi ikke alle sammen få mange rocket? Ej, ja. Jort! Rats, hvor stiller vi os? Jeg stiller mig fandme på vejen igen, det var fandme sjovt. Hvis de kommer rundt om hjørnet sådan en gang, så skal vi bare have flere rockets, der bare kunne få dem, når de kommer rundt op. Nogen, der er med op på bakken? Nej. Ja, det er Jeppe, dig og dine heste, men de siger bare hvad laver du, Ras? Kom her, dør. Kom så, børn. Kom så, børn. Børn er på vej op på bakken helt alene. Ja, de kan slet ikke finde ud af at gå ind i det hus her. Ja. Fuck, det skal vi ikke sætte dem her op. Hvad? Ja, skal vi sætte dem her? Sæt dem... Lige her. Kom så lige her. Op i med spam, Jeppe. Ja, jeg skrev det kun to gange. Eller, jeg skrev det kun én gang. Ja, jeg ved godt, det er bugger, det der. Oh, yes! Yeah. Oh, yes! Oh, hey, det er en glimt, man. United Kingdom. United Kingdom. United Kingdom. Ja, så langt er jeg ikke kommet endnu.
Nu, nu er jeg. Oh, og jeg vil være line infantry den her gang. Ja, rockets! Ja, vi skal bare være... Nå, nå, nå! Så map change igen. Nej, det er fordi den er for bakket, tror jeg. Ja, den er heller ikke sjov, den her bane. Det er bare sådan en kæmpe bakker. Vi har ikke Kingdom. Så er rocket artillery. Jo. Hvor skal vi sætte os hen? Jeg er line infantry. Og lige her, hvor vi spawner, der er sgu da godt. Skal vi sætte os? Op på den store bark herovre. Ja, den derovre. Ja, det kan vi også godt. Ej, fuck. Vi skal lige kende fronten, ikke? Hvor var vi skal skyde? Jamen, vi er oppe for den her bakke, der vi kunne skyde af alle steder. Hvor spawner fjenden hen, egentlig? Bare sæt jeres mænd hernede. Hernede, hvor vi står nu hernede. Så de ja, ikke, jeg er line infantry, så jeg skal nok holde foran jer, så det... Ja, okay. Jeg er den eneste, der er line infantry. Så er der rockets, og så er der kanoner. Hvor fantastisk. Hvor kommer fjenden fra? Prøv at kigge. De er lige... Hvorhen er de? Kig lige frem for os. Okay. De er deroppe på den der bakke. Ja. Let's shoot them now. Alle sammen reload. Ja. Hvordan er det, man placerer den? Højreklik. Er I alle sammen placeret? Ja. Ej, hvad fanden? Min er givet, ikke? Min er givet, ikke? Er du også rocket? Det er. Oh, this position! Kan I lade lige en gang, så vi alle sammen kan skyde på en gang? Yes. Jeg kan ikke lade. Jeg kan kun pick op. Ja, du skal kigge opad. Du skal kigge den opad. Sådan der. Er I alle sammen lad? Nej, jeg er ikke lad. Næsten. Og alle lad. Alle lad. Skal okay. Hvem er det, der står? Jeg har lad. Er I klar? Klar? Ja. Den der raket der, den ramte næsten op ved ham med kanonen, manden. Det var fandme sjov. Woo! Boom, boom, boom! Wow. Yeah. Det der, det er så meget artilleri, jeg kan godt få de folk skriver lol. Yeah. Tillykke til Rasmus, der har fødselsdag i dag. Ja, tillykke til Rasmus. Hvem? Tillykke til hvem? Rasmus? Den hedder Rasmus. Åh oh, nej, jeg kom til at samle. Ja, Rasmus har fødselsdag. Der er bare ikke nogen, der fødselsdag. Nej, en der hedder Rasmus. Jeg skal ned mod den der tættest på os, der til venstre. Ja, tak. Ja. Jeg melder ikke med at ramme, de står på sådan en kant, så hvis du lige rammer lidt for meget over, så går den bare væk. Så går den bare over, ved du. Hvor er det sygt, det der. Det er dejligt nød. Det er pænt bladret, i hvert fald. Ja, jeg tænker, skal ej, jeg kan godt lide at blive skudt. Hey, jeg fik også en! Hey! Så kan jeg ned og lade det der. Marty, watch your fire. Shut the fuck up, man. Hvis det også er snakket om, så... Ja, så skal jeg bare lukke røven. Det vi skyder altså bare. Mhm. Random, ja. Det er ret fedt, faktisk. Så er det sket. Jeg går altså også rocket infantry næste gang her, så... Se alt for godt ud, det gør. Og man kan bare høre, det er sådan lidt... Prøv at se, hvor meget røg der er. Det er bare sådan noget helt vildt. Det er sådan noget fedt. Ja, jeg ved ikke, hvor vi er henne. Ej, prøv på at frankere os. Jeg kan bare ikke finde ud af at ramme med den. Jeg skyder bare og de kommer med mange hestemænd til venstre. Okay, skyd nu efter dem til venstre. Jeg tror næsten, det er lige før vi bliver nødt til at... ...at se andet. Wow! Hvem skyder efter mig med artilleri, mand? Jeg kan den her egentlig dreje nedad, ikke? Det skal jeg lige prøve at se. Ja, det kan. Jeg tror bare stadig, vi skal... Jeg placerer mig snart et andet sted. Jeg fyrer sidste skud, og jeg placerer mig og... ...endemødes. Åh, nu kommer her... Nu kommer der en masse mænd. Nu kommer de på vores venstre. Ja, nu kommer de bare. Oh. Ah, okay, min det kom virkelig skyd langt. Skyd dem! Nice rockets, are you okay? Ah, ikke for mig! Åh, sådan, John! Ikke noget. Åh, lov! Jeg ved ikke, jeg skyder bare med det samme, jeg kan. Ja, så det er bare, den skal bare affyres, den her. Hvad med dem? Det er nok nemmere at ramme dem derovre, nede, lige nede foran os. Jeg vil sige, vi snart skal til at fucking flytte os! Nej, nej. Never retreat. Oh yes! Hvem er det, der virkelig skyder seriøst ned foran mig? Det er nok en, der ramte lidt for... Han spørger, om vi er interesseret. Jeg Hold med! Jeg flygter tilbage. Lad være med, John.
Du sagde lige, at der er ikke nogen, der skal flygte. Jamen, jeg har tre mænd! Hvad laver han der, mand? Skal du dø? Hvorfor går han ikke bare i gang med at skyde, i stedet for to års? Det ved jeg ikke, mand. Helt seriøst, nej! Don't do that! Jeg kan ikke engang huske, hvordan man står til maybe. Er der nogen, der lige kan give mig en refreshing? M-A-Y-D-E. Call me maybe. Hvordan kan du ikke huske det? Jeg skrev det på din... Hvem er det, jeg står ved siden af? Nu er det altså tæt på. Tæt den nu!